Lavaen, der rejser sig, jorden, der er giftig. Goddag og velkommen til i dag. Der spiller vi noget Roblox. Eller gør vi det? Det gør vi i hvert fald lige nu. Med meget dramatisk musik i baggrunden. Men lige nu, der står vi inde i Floyds Lava i Roblox, som er et af de klassiske spil, man kan spille. For eksempel så er der gemmeleje, der er... Ja, det er så også hide and seek, ikke også? Men Floyds Lava er den engelske version af jorden er giftig. Og i dag, gutter og gutinder, det er smuttet ind i det her spil her. For ligesom at tjekke, okay, hvordan og hvorledes er det opbygget. Fordi jeg har nemlig tænkt mig at klone det her spil i dagens episode på netop en time. Nu siger jeg klone. Det er ikke, fordi jeg kommer til at stjæle noget som helst. Det er ikke, fordi vi laver det præcis som det er her, fordi der er faktisk ret mange features til det her. Men grundprincippet, det er, at man skal overleve lavaen, der ligesom rejser sig fra bunden af, og nå op og vinde, og alt det der, ikke også? Og det kommer vi til at gøre i dagens episode, og gutter og veninder, det betyder også, at vi kommer til at hoppe ind i The Roblox Studios lige her om lidt, men hvis det er sådan, at I gerne vil se flere videoer ligesom den her, husk at abonnere kanalen, husk at give videoen et like, fortæl mig nede i kommentarfeltet, om I gerne vil se flere videoer af dem her, og eventuelt hvad vi skal prøve at lave. Fordi i dag, der er det jorden er giftig, aka Floyds Lava, ikke også? Men det kunne også være andre minigames jo. Lige nu, der vandt vi første runde af det her Floyds Lava. Og jeg har som sagt givet mig selv en time på at få lavet et spil, der ligner det her. Måske ikke til punkt og prikke, men der er mange af tingene, der er ens. Så lad os komme ind i det. Så jeg har startet en testverden op her. Eller sådan en helt tom verden. Og det skal lige siges, hvis nogen af jer derude gerne vil prøve at komme ind i det her spil her, eventuelt at spille det, eller faktisk få denne her fil, eller hvad man kalder det, så har jeg lagt link til det nede i beskrivelsen på den her video her, hvor I kan hoppe ind og prøve at spille det. Man kan også downloade filen fra samme sted, hvor man ligesom spiller det. Hvis I er lidt i tvivl om, hvordan man sådan downloader Worlds og downloader andre sådan games fra Roblox af, søg på Google. Men når det er sagt, så kommer jeg nemlig til at frigive det, vi laver i dag til jer derude, så I ligesom kan gøre hvad som helst med det. Tag en kopi af det, tag og kigge på alle de scripts, vi ligesom har kørende osv. Men i dag, der skal vi have lavet The Floyds Lava på cirka en time. Eller faktisk under en time. Og jeg har sat nogle kriterier. Blandt andet så skal det være et uendeligt rundesystem. Altså det vil sige et system, hvor der er runder, den kan fortsætte igen og igen og igen. Uden at der er ligesom en eller anden, der er tryk på en knap eller noget af den stil. Udover det, så skal vores system også vente på, at der er nok spillere til ligesom at finde runden eller spille runden. Udover det, så skal vi også have mere end et map. Altså vi skal have valgt et tilfældigt map ud af sådan en folder med maps, noget af den stil, ikke også? Og så skal blandt andet også have gjort så, at spillet fortæller spillerne, for eksempel, der er 20 sekunder tilbage i runden, eller næste runde starter om 10 sekunder. Sådan nogle ting skal vi altså også have implementeret. Og når det er gjort, så synes jeg, at vi skal tilføje endnu en regel til vores The Floyds Lava. Fordi jeg vil gerne have, at okay, udover at man skal overleve lavaen, så synes jeg også, det skal være sådan, jamen, hvis det er sådan, at man spiller flere spillere, så synes jeg, hvis de andre spillere de dør, og vi måske kun har én spiller tilbage, så vinder den spiller. Og hvis der er flere spillere, jamen så er det så alle spillerne, der vinder, ikke også? Når runden den ligesom udløber. Men når det er sagt, godt og godt, det her det kommer til at være noget projekt at få sammenpresset på under en time. Eller en times tid. Så hvis I glæder lige så meget som jeg gør, husk at smide et like. Eventuelt del video med nogen kender. Fordi det her, det bliver noget af en rejse. Er I klar? Okay. Sætter uret på en time. Jeg håber, I er lige klar som jeg er. 3, 2, 1. Here we go. Okay, så good okay, vi kommer til at være meget herinde i den her studio i dag. Men vi kommer også til at testplay, når det er, vi har lavet spillet og færdig med at testplay osv. Så det vi starter ud med at gøre, det er, at her i Workspace, jeg flytter lidt mobil. Der skal vi have lavet en ny folder. Den her folder, det kommer til at være sådan en slags mappe, hvor vi har alle mapdelene. Så den kan være map folder. Godt. Dernæst, så vil jeg også gerne have to scripts. En på serveren og en på klienten. Jeg tænker, vi starter med den på serveren. Og så tager tingene undervejs. Okay? Så det allerførste gang, vi har lavet, det er, at vi skal lave loop. While true do. Det her, det er sådan, det er bare et uendeligt loop, der kører igen og igen. Så det kalder vi for uendeligt loop. Og for at det ikke skal være løgn, så kan jeg faktisk zoome en lille smule ind, så jeg er lidt nemmere ved at se.
Det over til højre, og det over til venstre, det kan jeg svært ikke zoome ind på. Men det i midten, så kan I sådan være med til at se nogle ting og så videre. Ja. Så vi skal i hvert fald starte ud med at sige, okay, så det her, det er hele vores spilloop. Altså, det er ikke kun runden, men det er hele gamet, der ligesom kører i det her loop her. Så det allerførste, vi skal gøre, det er players. Vi skal se, er der nok spillere til at egentlig starte en rundt? Er der nok spillere? Spørgsmålstegn. Godt, hvordan tjekker vi det? Jo, vi laver et loop, vi siger for. Og så laver vi en understreg her. Og understregen, det betyder sådan, det bare, at det er ikke rigtig en værdi, vi har behov for. Det er sådan set, hvad tal, det vi er i gang med at lede efter, det har i køen. For eksempel, er de første i køen, er de nummer 2 i køen, 3 i køen, det har vi rigtig behov for. Men vi siger player. Det næste, det er sådan set bare, hvad vi definerer det som. Vi kunne have sagt æbler. Vi siger bare, det er spillerne, vi faktisk gør. Og så siger vi for bip, spillere i game.players, get players. Hvad det her, det er sådan, det gør, det er, at det får alle spillerne i spillet. Okay? Og så skal vi tjekke efter, er der en karakter? Så hvis der ikke er nogen karakter, altså hvis spillerens karakter ikke er spawnet eller noget andet stil, jamen så går vi videre til næste spiller i køen for at tjekke, okay, er der en karakter der? Hvis der nu er en karakter, så siger vi players, den plusser med 1. Så hvis vi starter på 0, så går den op på 1. Næste spiller, så går den på 2, hvis deres karakter også er spawnet. Og så tæller den ligesom opad. Okay. Og det her, det skal vi sådan set repeat. Fordi repeat, vi lige nu så gør den det kun én gang. Men vi vil jo gerne have, at den gør det, indtil der faktisk er nok spillere. Hvordan definerer vi, om der er nok spillere? Det kommer vi til. Fordi hvis vi nu starter sådan her. Så den repeater, indtil at vi har nok spillere. Hvordan finder vi ud af det? Jo, indtil videre. Og den her, den skal faktisk have herop. Og så skal faktisk gøre sådan her. Det skal jeg nok lige flappe for. Men vi vil gerne have, at det her loop, det ligesom bliver ved og ved, indtil vi har nok spillere. Derfor indtil players er større end, eller lige med minimum spillere, eller minimum players to start. Altså det antal minimum spillere, der skal være for, at vi starter. Men I kan se, den har sådan en understreg. Det er fordi, vi ikke rigtig har sagt, jamen hvad er det her? Det gør vi herop. Så vi siger local. Local, det er sådan set bare starten på at lave en variabel, kan man sige. Local. Minimum spillere, for at vi starter, er lige med, jamen vi skal være minimum 1, okay? Så minimum 1 spillere, jamen så starter, vi kan også sætte den på 3 eller 4, så vil spillet altså ikke starte, før vi bare 4 spillere, der var klar noget den stil. Men vi sætter den på 1 i det her tilfælde. I dag, der kommer vi til at gøre det sådan, at er der sådan en ting, hvor jeg siger, jamen der skal minimum være, når der er 1 spiller tilbage, så stopper runden. Det ændrer vi til, at i dag, hvor jeg kun sidder og spiller, så skal fx være 0 spillere, så stopper runden. Fordi jeg er kun 1 spiller til test, så det er så, hvad det er, ikke også? Det næste, vi skal gøre, det er, at det her spil, det kører sådan set uendeligt lige nu. Og det er fint nok. Men problemet det er, at det kører uden et delay. Det vil sige, at det kører bare konstant så sådan flere tusind gange i sekundet. Og det vil vi ikke have. Derfor så siger vi her øverst, task wait 1. Det betyder sådan set bare, at vi venter et sekund mellem hver af de her loops her. Okay? Godt. Dernæst, så har vi tjekket, jamen der er nok spillere. Fordi den her, den fortsætter indtil der er nok spillere. Når der så er nok spillere, så er det næste, vi skal have gjort. Det er, at vi gerne vil have genereret et tilfældigt map. Men vi har jo ikke rigtig lavet nogle maps. Men det kommer til lige om lidt. Fordi udvælg tilfældigt map. Godt. Så hvad for nogle maps har vi? Jo, vi kan definere det på to måder. Jeg tænker, vi laver en ny variabel herop. Grunden til, at vi laver variabler her også ude for vores loop, det er, at det er mest performancevenligt. Altså, hvis du ved, at der er en variabel, der er det samme konstant, så kører den da allerøverst eller ude for et loop, i stedet for, at vi skal ligesom genlæse den der variabel igen og igen og igen. Ikke også? Men det er en anden ting. For eksempel players her. Den kan godt ændre sig. Men grunden til, at vi definerer players her, og faktisk også her, det er, at lad os nu sige, at der er... Lad os nu sige, at vi skal bruge 2 spillere. Minimum for at starte. Ja, vi starter på 0 spillere. Vi kører 0 spillere her igen, fordi vi vil gerne have en frisk start, hver gang vi ligesom bruger det her loop her. Fordi lad os nu sige, at der kun er 1 spiller klar. Jamen så første gang den kører igennem, jamen så er den 1. Hvis vi ikke resetter den her næste gang, vi ligesom prøver igen et sekund efter, så siger den 2 her i stedet for, og 3 her i stedet for. Næste gang igen, og næste gang igen, selvom der faktisk kun er 1 spiller klar. Så derfor resetter vi den også herinde. Men grunden til, at vi ikke har lokal for her, det er, at lige pludselig, så går den her ikke ud og være herude. Så opdateres den her ikke ud, men derimod så opdateres den her kun. Grunden til, at vi ikke sætter lokal for, det er, jamen så er det faktisk den her ude, der opdateres.
Så på den måde kan vi også vide, at der er mere end en spiller, ved at, jamen, så er det denne, der faktisk bliver opdateret. Når det er sagt, så skal vi have det tilfældige map. Så vi siger Local Random Map. Vi kommer til at lave nogle flere variabler herover os bagefter. Random Map er lige med maps. Ja, fordi vi har nogle maps. Og så laver vi sådan nogle firkantede parenteser. Map.random hashtag maps. Hvad det betyder, det er sådan set, vi tager et tilfældigt map ud fra alle de maps, vi har. Jamen, dem har vi sådan ikke defineret nu. Så vi siger local maps er lige med. Lige nu, der er det et tomt bord eller table. I vores tilfælde, så kan vi kalde det en kasse. En skuffe, hvor vi propper nogle maps ned i. Lige nu, så har vi ikke nogen maps. Men lad os nu antage, at vi havde et map i replicated storage. Så local rep storage, bare for forkortelse, game.replicate storage. Så har vi ligesom forkortet det. Man kan også skrive det her direkte igen og igen herinde, men eftersom vi bruger det flere gange, så laver vi en variabel for det, der er lidt kortere. Godt. Dernæst så propper vi, jamen der er map 1, og så er der map 2. Fordi vi vil gerne have to map i dagens tilfælde, og vi vil gerne vælge et tilfældigt map ud for de her maps. Så det vi gør her, det er at vi udvælger en tilfældig værdi. Det her, det udvælger en tilfældig værdi. Ud fra, ja, 1 og 2 faktisk. Dernæst så udvælger vi en tilfældig værdi inde i det her table her, eller vores kasse. Det vil sige, at den decideret tager enten map 1 eller map 2. Godt. Nu har vi fået vores tilfældige map. Det vi så gerne vil gøre, det er, at vi vil gerne klone mappet ind i vores map folder, vi har herover, som vi lavede i starten. Grunden til, at vi gerne vil det, det er, så ved vi, hvor alle vores map-objekter er, så vi ligesom kan slette dem nemmere senere hen. Så vi siger local clone map alene random map. Hvad det er, det gør, det er, at det skaber en kopi af det map, vi lige har udvalgt, som var tilfældigt. Og så siger vi clone map dot parent. Altså, parent, det betyder sådan set, hvad for en skuffe eller kasse ligger den her klon i. Og vi siger, jamen den ligger i den, der hedder workspace.mapfolder. Det er der, vi kommer til at lægge vores nye klon i mappet, så det vil sige, at den kommer under her. Og det vil sige, at når vi engang skal slette ting igen eller noget stil, så kan vi hurtigt ligesom gøre det sådan. Godt. Dernæst, så synes jeg også, at vi skal have noget lava. Fordi lavaen, den skal ligesom rejse sig fra bunden af mappet til det øvre mappet. Hvordan og hvorledes det kommer til at udvælge på et tidspunkt, det kommer vi senere til. Fordi det skal vi lige lidt længere ind i processen for. Men nu har vi udvalgt et tilfældigt map. Det næste, vi så skal gøre, det er, at jeg synes, vi skal have teleport-spillerne. Fordi vi ved, der er nok spillere. Det står der her. Vi udvælger et tilfældigt map, for det spawnet ind. Nu skal vi have teleportet spillerne ind på mappet. Så teleport spillere ind på mappet. Godt, hvordan gør vi det? Jo, vi tager sådan set det loop, der er her, fordi der loopede vi igennem alle spillerne. Og så gør vi det, jamen, hvis de ikke har en karakter, så fortsætter vi til næste spiller i loopet. Fordi vi kan ikke rigtig teleporte dem, hvis de ikke har nogen karakter. Okay? Sådan. Og så det vi gør, det er, at vi siger player.character pivot to. Hvad det sådan set gør, det er at forestille jer, at hvert objekt har en måde, hvorpå at det bliver flyttet rundt på. Altså det har en center prik eller nål, eller noget af den stil. Jeg kan faktisk lige vise jer det. For eksempel denne her, ikke også? Hvis vi ser, ja, kan I se den der lille lyseblå ting, der er lige her? Det er nåleøjet, hvor det er, at den her pivot point der. Vi kan rykke det. Hvordan er man gør det? Det er noget med model. Og så kan man faktisk rykke det på en måde. Edit pivot. Så vil vi ligesom rykke. Jamen vi vil faktisk gerne have, at pivot pointet det her ude i kanten. Eller hjørnet på den her part. Men i stedet for at dreje fra midten af, så tager den ligesom det her pivot point her. Og drejer ud fra. Så det er ligesom sådan et anchor point. Eller sådan en nåløje, hvor man ligesom flytter ting rundt fra. Så det er godt at vide. Det skal vi nemlig bruge lidt senere. Så det er altså karakterens pivot point. Det er den der lille nål der. Så den vil vi gerne have rykket ind på mappet. Jamen, hvor henne på mappet? Der tænker jeg, at vi skal have, i vores tilfælde, et spawn point. Man kunne godt gøre sådan, at der er flere forskellige spawn points. Det ved jeg ikke, om vi har tid til. Jo, det har vi. Det har vi. Okay. Hvis vi har local map spawns. Er lige med clone map. Wait for child spawn points. Godt. Så det vi sådan set har sagt her, det er, at i vores clone map ting, som vi faktisk ikke har lavet nu. Hvis vi laver den replicate storage, den laver vi til en model, så er det meget, meget nemmere. Så vi har en model. En model, det er sådan, det er bare en måde, hvorpå at vi laver en kasse, hvor vi propper ting i, og så kan vi rykke alle tingene meget nemt.
Det er lidt ligesom folder, men det er meget nemmere at rykke på tingene sammen. Okay, så modellen den kalder vi for, hvad var det vi kaldt? Map 1 og 2. For eksempel map 1, det skal være en af dem. Så du siger map 1. Godt. Dernæst, så vil vi gerne have, at der er et folder inde i vores model her, som faktisk hedder spawn points. Og inde i den, der kommer vi til at have alle mulige forskellige parts. For eksempel den her, den hedder pivot point, den her part her. Men vi kommer til at have, lad os sige, tre forskellige parts rundt omkring mappet. Og så udvælger vi et tilfældigt spawn point, hvor hver spiller ligesom, eller tilfældige spiller bliver sat på noget af den stil, ikke også? Så måden vi gør det på, det er at vi endnu en gang siger, jamen i stedet for random map, ikke også? Så siger vi random spawn, ja. Og i stedet for maps her, så er det sådan set map spawns. Og så udvælger vi et tilfældigt spawn point. Og måden vi gør det på, det er ved at sige, jeg tror man skal, og det kan jeg ikke huske, er det get children? Altså det er lang tid siden jeg har gjort det sidst. Så det kan godt være, at det er en forkert måde at gøre det på. Men måden vi gør det her, det er at get children, det gør sådan set, at når vi engang har parts inde i den her folder her, spawn points folder, så sker der det, at så tager den alle børnene, og så dernæst, så skal vi have udvalgt en tilfældig ud fra den. Og der gør vi det samme igen. Her. Bum. Men det her, det er det samme som det der table, vi skrev heroppe, eller øverst, lige her. Vi gør det bare ved at få alle de der objekter, der er inde i spawn points folderen. Godt. Så nu har vi fået et spawn. Det vi så kan gøre, det er at vi kan sige spawn. Get pivot. Nu har vi fået pivot pointet af vores random spawn. Men det vi gerne vil gøre, det er at de faktisk også ryger lidt op i luften. Så de ikke spawner lige på parten, fordi så spawner de sådan ned i jorden, noget i den stil. Måden man gør det på, det er at sige vector 3.new. Og siger 0. Det er f.eks. frem og tilbage. Så siger vi 5. Det er op og ned. Og så siger vi 0 igen. Det er måske højre og venstre. Så frem og tilbage, højre og venstre, de skal være 0. Fordi det skal være på den position, hvor vores random spawn er. Men vi vil gerne have et op og ned. Det er lige 5 opad. Fordi så spawner lige op i luften og ikke ned i jorden. Så det er faktisk gjort. Men det vi så skal have gjort dernæst. Vi kan se, at det bliver lidt langt nu her. Det er, jeg vil faktisk gerne gøre, at når vi engang teleporter dem ind på mappet, så bliver de spillere, som er en del af et spil. Og måden vi kan sådan detect det på, det vil jeg sige players, set attribute. Attribute, det er sådan en måde, hvor vi sætter markat på en spiller, eller generelt bare ting. I det her tilfælde spilleren. Vi siger set attributes playing til true. Nu har vi sagt til spillet, at jamen, de er faktisk i gang med at spille nu her. Nu er vi sådan set klar til at starte runden. Fordi vi har tjekket, om der er nok spillere. Vi har udvalgt et tilfældigt map, og vi har teleportet spillerne ind på mappet. Det vi nu skal gøre, det er, at vi skal lave et sådan, hvad man kalder, et runde loop. Så i stedet for, den hedder while true loop, eller while true do, der er forskellige loops, og funktionen ved de forskellige loops, det er lidt forskelligt. For eksempel så fortsætter den her, indtil der er et eller andet, der sker. Det næste, vi skal gøre, det er, at vi laver et for loop. Og et for loop, den gør noget x antal gange. For eksempel for i, comma, round time, 0, minus 1, du. Hvad det her det gør, det er at i, det er hvor mange sekunder inde i runden vi er. For eksempel 1 sekund, 2 sekund, 3 sekund, det er i. Round time, den har vi ikke defineret nu. Det er hvor lang tid skal runden vare. For eksempel 60 sekunder, 1 minut. 0, det er hvor langt den skal gå ned. Den skal gå fra 60 sekunder ned til 0. Og hvad skal den så tælle ned af med? 1 ad gangen, minus 1. Det vil sige 60, 59, 58, der ned af. Godt. Men vi har ikke defineret round time, så det gør vi her allerøverst, og vi siger local round time er lige med 60. Det betyder sådan set 60 sekunder i vores tilfælde. Godt. Så er det gjort. Har vi gjort noget forkert? Ja, det har vi. Så i stedet for at komme her, så skal vi skrive lige med. Det mener jeg, det er sådan der i hvert fald. Det er lang tid siden, jeg har scriptet. Lang tid er det tilbage. 42,5 minut. Yikes. Godt. Nu kører vi runden. Og hver gang den ligesom looper igennem her, så gør den det, at den tæller 1 nedad, indtil den rammer 0. Når den engang rammer 0, jamen så skal vi stoppe runden. Med mindre, lad os nu sige, at alle spillerne dør. Okay, så vi kan sige, local mindste spiller to stop. Altså, mange antal spillere skal være for at stoppe runden, der skal være 0. Alle skal være døde i vores tilfælde, fordi jeg har kun 1 til at teste i dag, og derfor så også kun minimum spillere for at starte 1.
Så min målfælder for stop, den skal være 0. Så vi siger endnu en gang, vi looper igennem alle spillerne. Sådan her. Tjek om der er i vores tilfælde vindere. Fordi med andre ord, hvis vi har nogle vindere i runden, altså nogen der stadig er med i runden, nogen der faktisk potentielt er vindere, så ved vi der er spillere. Okay? Så det er en måde hvor vi kan sådan sammenpresse flere funktioner ind i en. Hvordan det fungerer kommer om til. Fordi hvis vi nu laver en ny variabel der siger local winners, og det er et tomt table, det vil sige det er helt tomt, vi har ikke nogen vindere lige nu, det er hvad der er, ikke også. Så dernæst, så gør vi det at hver gang vi looper igennem en ny sådan runde, tick, eller hvad man kalder det, sekunder, så tømmer vi det her table igen for vindere, ligesom vi gjorde med players herop, for at forsikre os om, jamen vi har 0 vindere lige nu. Godt. Dernæst, så gør vi det, at vi looper igennem hver spiller. Og hvis der ikke er en karakter, går videre til næste spiller. Hvis deres attribute, altså hvis de ikke er i gang med at spille, if not player get attributes playing, altså hvis de ikke er i gang med at spille, så går vi videre til næste spiller. Godt. Nu ved vi, at de har en karakter, og de er i gang med at spille. Godt. Dernæst, så kan vi sige, winners, player, nej, vi gør sådan her. Table.insert winners player. Hvad det sådan set gør, det er, at vi indsætter den spiller, der faktisk er i gang med at spille, ind i vinderskuffen. Hvis nu, at runden stopper-agtigt. Så ved vi, jamen det er en af vinderne. Godt. Hvordan stopper runden? Jo, den kan stoppe på to måder. If hashtag winners er lige med 0. Altså, hvis vi har 0 vindere, okay, så stopper runden, jamen fordi der ikke er flere spillere. Så det er, hvad det er, ikke også? Eller det er faktisk løgn. Fordi i stedet for, hvis det er sådan, at vinderne, det antal vindere vi har, det er mindre eller lige med mindste spillere for at stoppe. Lad os nu sige, at vi havde den her på 5. Der er minimum 5 spillere, så stopper runden. Lige meget om lavvand ikke kommer op. Fordi der er simpelthen 100, der spiller vores spil. Noget af den del. I en rund. Jamen lad os nu antage, at der er 5. Lad os nu sige, at der er 4-3-2, eller 5-4-3-2, eller 1 vinder tilbage, når vi ligesom tigger igennem. Jamen så stopper runden. Fordi så er vi ligesom nået den grænse der. I vores tilfælde, så er det 0. Så den kommer aldrig til sådan at fungere i vores tilfælde. I hvert fald så ved vi, at der er minimum eller mindre helt ned til 0. Så hvis vi siger, if winners er større end 0. Altså hvis der er minimum af en, så skal vi proppe den her vinder ind i announced winners. Altså, hvad for nogle vinder skal vi ligesom fortælle alle, okay, den her person vandt-agtig. Eller det er der faktisk ingen grund til, at vi gør det her. Fordi vinderne, dem har vi allerede defineret herop. Så vi kan faktisk bare sige, det her, hvis vinderne, ja, er minimum, det vil sige 0 i vores tilfælde. Men lad os nu sige, der er flere vinder, end, eller mindre vinder end det, der er til for, at vi stopper runden. Så siger vi break, så stopper runden. Kort sagt, stop runden, hvis få nok vinder. Dernæst, så skal vi sige, ja, det må jo så faktisk være det. Jeg skulle lige til at lave et loop for sådan, at hvis tiden der gik ned på 0, så satte vi vinderne til at være announced winners. Men det er der ingen grund til, fordi vi har faktisk kun det loop. Så det er vores runde loop. Tjek om der er en vinder. Stop runden, hvis der er vinder nok. Eller få vinder nok. Ja. Det er en måde at vinde på. En anden måde at vinde på, det er hvis tiden den stopper, men det gør den bare helt automatisk. Og når den gør det helt automatisk, så har vi sådan set allerede defineret, hvem der er vinderne. Godt. Så det vi gør, det er efter vores runde loop vi har her. Lige prop den her ind her, tjek om der er vindere. Så kan vi hernede tjekke, hvis antallet af vinder er større end 0, så ved vi der er en vinder. Og så skal vi ligesom announce vinder. Og ellers announce ingen vinder. Hvad de her kommer til at være, det kommer til at ordne lige om lidt. Vi skal faktisk finde ud af, hvordan announcer vi, at vi har nogle vinder og ikke vinder til klienterne. Det gør vi med noget, der hedder en remote. Men inden vi gør det, så laver vi lige slutningen her. Fordi efter der ligesom announcer en vinder osv., så skal vi rydde alle spillerne op igen. Hvordan gør vi det? Jo, endnu en gang, så tager vi den her. Up. Og så siger vi, jamen hvis de er
i gang med at spille. Eller hvis de ikke er i gang med at spille, så continuer vi til næste spiller i loopet. Men hvis de er i gang med at spille, så gør vi det, at vi siger denne her attribute, hvor de ligesom fik at vide, jamen de var i gang med at spille. Vi er runden over lige nu. Runden slut, announce vinder. Så skal vi have teleportet spillerne ud igen. Teleport spillerne ud igen. Jamen så starter med at sige, jamen den value vi havde før, hvor vi sagde, at jamen de var i gang med at spille, den sætter vi til nil. Det betyder sådan, at det bare, at den fjerner sig selv igen. Det er ikke eksisterende. Og så er der en hurtig måde, i stedet for ligesom at gøre, som vi gjorde før, hvor vi teleporter dem et specifikt sted hen, så gør vi sådan set bare, at vi loader deres karakter på ny. Player, load character. Og vi ved, at det faktisk kun er spillere, der spiller inde i runden, der har denne attribute her. Så dem, der er i lobbyen, der kommer vi altså ikke til at respawn deres karakter. Men det er en hurtig måde at gøre det på, hvilket er super nice. Nu har vi sådan set næsten færdiggjort det hele. Det sidste mangler, okay næsten siger, der er faktisk meget nu. Det er, at vi skal have fjernet det map, vi har. Hvor er det henne? Udvælg det tilfældige map. Ja, det her map, klonet map, det skal være slettet igen. Måden, hvor vi gør det på, det er, at vi siger, jamen vi havde en random map folder. Det var den her. Slet indhold af map. Runde map. Noget af den stil, ikke også? Slet indholdet af runde map. Altså alt det, vi ligesom har haft i runden. Det gør vi sådan her. Clear all children. Det vil sige, hvis vi har et eller andet objekt eller lignende i den her folder her, jamen så deleter den det. Så nemt er det faktisk. Og så er vi færdige. Men noget vi mangler, hvis vi lægger mærke til det, det er blandt andet her i vores loop, når vi ligesom har runden. Den kører uendeligt. Der er ikke nogen venten. Så vi skal lige have task wait 1. Det vil sige, den venter et sekund, før den kører loopet igen og igen og igen. Og det er faktisk bedst, hvis vi har den i slutningen. Sådan der. Godt. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have informeret spilleren omkring, okay, hvad sker der ligesom her? Jeg ved ikke noget som helst. Fordi som spilleren, så ser vi det her. Ingenting. Altså, der er ingenting at se. Så det vi gør, det er, at vi laver en UI. En screen UI. Sådan. Til jer, der ikke ved, hvad en UI er, så er det sådan set en... Forestil jer Minecraft. Det er ligesom toolbaren i bunden. Forestil jer en anden menu. Det er sådan dit UI det hele. Det vi starter med at gøre, det er, at den her UI, den skal ikke resette, når de spawner på den. Fordi så kan det godt bokke en lille smule ud, eftersom at, jamen, så starter den helt forfra. For eksempel, hvis der står en besked med, at der er 3 sekunder bag runden, så får de ikke den besked mere, fordi den er den resetter. Så den sætter vi til ikke at resette, når de dør. Så herinde, der tager vi en text label. Text labelen, det er der, der sker alt det, der sker i runden. Eller hvor vi ligesom informerer spillerne om, hvad der sker i runden. Den siger vi, den er størrelse. Det er sådan set, jeg har gjort, det er, at jeg har sagt, den er 10% af skærmen lige nu. Og så er den 20 pixels høj ud over det. Så det vil sige, på mindre skærm, så er den lige lidt højere. Godt. Dernæst, text scale. Vælger en eller anden super awesome, ligesom, den der. Pizzablader, de valgte. Og så tager vi hvide farve, eventuelt med sort baggrund på. Det plejer at være rimelig godt. Sådan der. Rimelig skarp baggrund, så vi kan faktisk gøre, at den er sådan halv gennemsigtig. Sådan der. Tænker jeg, det er meget godt. Godt. Der må faktisk godt stå et label her, så vi faktisk kan se, at der står noget. Men i vores tilfælde, så sletter vi bare. Så ved vi, jamen, den virker. Agtigt. Og så kalder vi den her text label for around info. Nej, infobox. Infobox. Altså det er den boks, som ligesom fortæller os, hvad sker der i runden. Godt, så synes jeg, at næste vi skal gøre, det er, at vi skal have lagt et local script ind her. Fordi her på serveren, der skal vi jo have fortalt klienten nogle forskellige ting. For eksempel, hvor mange sekunder er tilbage i runden. Og måden vi gør det på, det er ved noget, der hedder en remote. Og det samme kan vi gøre i replicate storage, der kan vi søge på noget, der hedder en remote. Der, en remote, det er sådan set bare en fjernbetjening. Forestil dig det, en fjernbetjening. Og den navngiver vi info remote. Så ved serveren og klienten, hvad vi taler om. Den navngiver vi her, local info remote. Eller local info rem. Er lige med replicate storage. Dot info remote. Godt. Så har vi ligesom defineret det her info remote, som kommer til at sende signal fra serveren til klienten. Og måden vi gør det på, det er, at vi siger, for eksempel når vi venter på spillere, så siger vi her, fire all clients. Og så siger jeg, venter på nok spillere. Godt. Så vil sige, jamen den skal så være her.
Jamen, hvad er nok spillere? Jamen, det kan vi sige heroppe. Minimum til at starte. Minimum. Så hvad det er, det sådan, det betyder, det er, at vi kombinerer tekst med en variabel. Og vores variabel, det er mindste spiller fra start. I vores tilfælde en, ikke også? Så det vil sige, den her kommer til at hedde venter på spillere. Minimum en. Og det er den så skriver i, mellem to parenteser. De her to sådan dots, eller hvad man kalder det, vi har her, det er ikke de samme, som er herinde. Fordi herinde, der er det sådan set en del teksten. Her, der det betyder sådan set bare hver sin side, at vi forbinder en slags variabel med en anden. For eksempel, det her, det er jo et tal lige nu. Ja. Så forbinder vi noget tekst med et tal, og tekst igen til sidst. Det er sådan set bare det, det betyder. Godt. Så venter jeg på nok spillere, minimum x antal spillere. Zoomer lidt ud. Okay. Så når vi har nok spillere, hvad skal vi så gøre? Jo. Så siger vi nok spillere udvælger map. Nok spillere udvælger map. Og så siger vi, jamen så er den udvalgt map. Så siger vi generer map. Generer map. Noget vi lige skal være op på her, det er at vi har ikke rigtig nogen venten imellem den her besked og den her besked. Det vil sige, at spillerne når ikke at se den her besked, før den her besked popper frem, fordi det sker i et split sekund. Hvis vi gerne vil have det, så kan vi sige task.wait 2 for eksempel. Så venter den 2 sekunder med den her tekst her, før den går videre til det her noget. Så genererer mappet. Der siger vi, jamen vi vil faktisk gerne have, at den lige venter 2 yderligere sekunder. Godt. Så har vi genereret mappet. Dernæst, så teleporter vi spillerne. Det kan vi sige her. Teleporter spillere. Og så venter vi yderligere 2 sekunder fx. Noget vi lige skal være op på, det er, at den faktisk rykkes over genereret map. Fordi lad os nu sige, at genereret map, det tager noget tid. Ja. Så er det bedst at tage beskeden først, inden vi ligesom gør handlingen. Så den tekst, vi har her, den er en lille smule overflødig faktisk. Så jeg tror, vi venter sådan der. Godt, sletter det. Så har vi det. Generer map. Teleporterer spillerne. Cool. Når vi så har teleporteret spillerne, så venter vi lidt, før det er, at vi starter rundt. Det er lige efter denne her venten, vi har her, så kører vi simpelthen rundt. Okay. Og hver sekund i runden, der vil vi gerne sende info omkring, okay, hvor lang tid er der tilbage. Så det vil sige, det er rundetid. Det er en hurtig måde at gøre det på. Okay. Vi siger, okay, hvor lang tid er der tilbage i runden? Der er i tilbage i runden. Så i igen, det er, hvor mange sekunder har vi ligesom haft i runden. Eller hvor mange sekunder er tilbage, for eksempel 59, 58, 57. Så rundetid, det vil ligesom sige rundetid, og så mange sekunder er der tilbage. Godt. Når det er gjort, så tjekker vi, om der er vinder. Alt er godt, stop runden, hvis der ikke er. Hernede, der skal vi så have navnet til vinderne. Måden vi gør det på, det er, at vi siger, hurra, disse vandt runden. Og så skal vi ligesom have defineret, jamen hvem vandt runden? Jamen det gjorde vinderne her. Sådan der. Men vi kan ikke bare gøre sådan der, fordi lige nu så har vi en boks, hvor vi ikke rigtig ved, hvad vi skal gøre med, når vi ligesom skal skrive det i tekstformat. Så måden man gør det på, det er, at vi kan pakke den her boks ud, ligesom vende boksen med bunden i vejret, så alt indholdet falder ud. Hvordan gør man det? Nu man siger table.unpack, og så siger vi winners. Så har vi ligesom unpacket det her. Og for at gøre det endnu bedre, så kan vi sige toString. Det gør sådan set, at i stedet for at vi har selve spillerobjektet, selve spilleren, så får vi deres navn. Det er sådan, det er bare at ændre spilleren til en tekst. Det er hvad toString det betyder. Godt. Hurra, disse vinder vandt runden. Eller disse vandt runden. Sådan er det gjort. Så vil sige, jamen hvad hvis der ikke er nogen, der vandt runden? Jamen det har vi allerede hernede. Øv, der var ingen, der vandt den runde der. Det var godt nok sur øvbøv. Så hvis vi har nogle vinder, så er navnet sådan dem. Hvis ikke, så er navnet sådan det her. Godt. Og så vil vi faktisk gerne have, at de her vinder, de står der i noget tid. Okay. For eksempel 6 sekunder. Så man lige kan nå at læse, hvem vandt egentlig den runde der. Godt. Så når vi har gjort det, så teleporter vi spillerne ud. Og sletter indholdet af mappet. Og så starter vi faktisk forfra. Jeg synes ikke rigtigt, jeg har brug for flere mere venten her. For eksempel mere ventetid og mere sådan info til spillerne. Fordi runden er forbi. Okay. Så det vi kan gøre, det er, at vi siger, jamen vi har en venten her i starten.
Task, wait, 5 sekunder. Ny runde starter snart. Venter på ny runde. Den her besked vil så stå der i 6 sekunder. Så venter vi på, at der er spillere nok. Og hvis der er det, genererer vi mappet. Teleporterer spillere osv. osv. Nu har vi sådan set alt det her kørende. Men noget vi mangler, er noget meget essentielt. Kan I se nogle lava? Nej vel? Så det vi skal lave, det er, at vi skal lave et map til at starte med. Godt. Så vi har den her. Godt. Vi siger mappet, det er 250 størrelse eller sådan noget. Fin størrelse, fin størrelse. Og det er sådan, det er lige meget, hvor vi placerer mappet, fordi jeg har nemlig scriptet sådan her. Så at det er lige meget, hvor vi placerer mappet henne. Den skal nok finde ud af det hele. Godt. Så vi har vores map nu. Den kalder vi for... map. Ground. Noget den stil. Godt. Så den kan farve en grøn farve. Og så kan vi proppe en tekstur på, bare så vi får lidt at se på. Sådan der. Og så yder med, så kan vi se, der er den der cache øverst, det var sådan det, den her UI, den kan vi slå fra, mens vi ligesom er i gang med at develop her. Godt. Det her det er vores map. Og jeg synes, hvis vi smutter ind i toolboxen. Toolbox, ja. Søger på, den her den er god. Treehouse. Så kan vi sætte et træhus på vores map. Og jeg tænker, det er godt starter objekt at have på mappet, ikke også? Så den her, så ser vi cirka der. Godt. Så treehouse har vi, jeg tror ikke der er nogen remove border. Det ved jeg ikke hvad er for noget. Nå, ja okay, slet det, godt. Så vi har vores treehouse, noget jeg vil anbefale at gøre, hvis I selv laver maps og så videre. Lad være med at bruge objekter der er her i sådan toolboxen. I kan aldrig sikre om der er et eller andet script der er på, der bare ødelægger at spille noget af den stil. Det er ikke fordi en decideret virus der ligesom kan gøre noget. Hvis man ligesom er kendt med scripting og så videre, så kan man nemt fjerne det. Det er bare lige en forholdsregel. Lav jeres egen ting, for eksempel. Men jeg gør det, fordi jeg ved, at den er sådan legit og så videre. Men det her, det er et træhus. Godt. Så har vi den. Men vi skal jo have det ind alt sammen i det her map 1 folder, vi har her. Så vi tager træhuset. Godt. Så har vi map ground. Det er sådan, det står på, kan man kalde det. Så skal være nogle spawn points. Og... noget vi skal huske med map ground, det er, at den skal faktisk være anchored. Det betyder, at vi kan ikke skubbe den ligesom bold, eller den kan ikke flyve ligesom et eller andet. Den står fast, robust. Okay, så skal vi have indsat nogle parts. De her parts, vi har her, dem her grønne nogle, det kommer til at være vores spawn point rundt omkring på mappet. Og jeg tænker lidt, at jamen, vi har et spawn point her, og vi kalder det lige for spawn. Det er sådan, det er ligegyldigt, hvad vi kalder det. Fordi vi har allerede defineret, at vi fik en tilfældig en inden ved vores script. Så navnet betyder ikke noget. Så vi har et spawnpoint her. Så har vi et spawnpoint herovre. Måske et spawnpoint her bagved. Og nu kommer til at rykke det her bagved. Godt. Nu har vi tre spawnpoints i vores map her. Og det gør altså, at vores spillere bliver sådan spawnet tilfældigt på en af de her spawnpoints. Men noget vi skal have gjort, det er, at de kan ikke gå på spawnpointet. Og så skal vi have gjort, så det næsten er helt gennemsigtigt. Grunden til, at vi kun gør det næsten helt gennemsigtigt, det er så vi, der ligesom laver spillet, vi lige kan se det. Vi kommer til at gøre det helt gennemsigtigt senere hen. Godt. Så er det gjort. Vi har spawn points. Vi har mappet. Vi har map ground. Der hvor det hele står på. Eventuelt lige rykke træhuset en lille smule. Kan man gøre det? Ja, sådan der. Noget vi mangler, det er, hvor højt op skal det her lava gå? Jo, det kan man faktisk se. Hvis vi nu gør sådan her blok. Ja. Så kan vi sætte en blok, der er på den højde, som lavaen skal gå. Man kunne også definere det ved at skrive et tal ind i scriptet fra hver map. Men det er det lige så nemmere visuel måde at gøre det på. For eksempel, jeg vil gerne have, at lavaen den går herop til. Og den næsten rammer, ikke også? Det er måske lige lovligt tæt på det der. Fordi nogle gange, så kan Roblox fødder godt stikke igennem. Så jeg tænker, der må den gerne stoppe. Der må lavaen stoppe. Så kalder den her for lava height. Altså højden på lavaen. Maximum højden, når runden den er stoppet-agtig. Okay? Den gør vi også anchored. Cancel-light fra. Og så gør vi så, at man ikke kan se. Fordi vi ved, det her det er højden. Okay, det ved vi. Godt. Så er det sådan set gjort. Vi kan også placere den herude. Højden, det er sådan set det eneste, vi tager fra den her part her. Godt. Og som I kunne se, så har den her part også den der lille nåleøje der. Og det er det, der ligesom definerer, hvor højt op er vi. Hvor lang tid er jeg tilbage? Jeg har officielt 19 minutter, goddag, kalender. Holy moly, man.
Okay. Så det jeg har gjort indtil videre, det er, at vi har lavet mappet. Vi har lavet, hvor højt lavvand skal gå. Vi har ikke lavet lavvand. Jeg synes, vi skal lave en part, der også er lavvand. Der tager vi map ground. Og der kan vi rykke den væk, for ligesom at demonstrere, at det faktisk virker, det vi gør nu her lige om lidt. Vi siger sådan her, det her, det skal være lavvand. Den skal være orange, og den skal være neon-agtig. Kan man gøre det? Neon. Sådan her. Det her, det er vores lava. Vi vil gerne have den lidt gennemsigtig, for at gøre den lidt mere, jeg ved det ikke, drabelig at kigge på. Sådan. Så hvis man gør sådan her, og man kigger igennem, så kan man se noget af mappet. Det ser cool ud, synes jeg. Godt. Den trækker så ud af, map nummer 1. Fordi den skal jo ikke være en del af map nummer 1. Det er bare sådan en part, som vi kan bruge som lava. Sådan en lava template, kan man også kalde det. Godt. Det vi så gør, det er, at vi sletter, eller vi sletter ikke, vi prøver map 1 ind i replicate storage igen. Så er ligesom klar til at blive brugt. Det vi kan gøre, det er, at vi siger, jamen map 2, det er samtidig, det er samme som map 1 i det her tilfælde, men hvor den har en, jeg ved ikke, en pink rund. Sådan er, kan man ikke? Sådan er. Hvorfor gør den ikke det direkte? Nå, det gør den også nu. Men okay, så map 2, den har en pink bund, hvor map 1, den har en grøn bund, okay? Så vi har to forskellige maps, i godseøjne. Og hvis vi får tid til det, så kommer vi også til at lave et legit map nummer 2. Så vi har lavaen her. Det vi skal gøre med lavaen, det er, at vi skal navngive den lava template, for eksempel. Noget af den stil, ikke også? Så rykker vi den ind i replicated storage. Og så skal vi i gang med at lave noget her. Fordi vi skal definere den. Så vi siger local lava template er lige med replicate storage dot lava template. Godt, nu har vi lava templaten. Inden runden den starter, for eksempel udvælger tilfældig map, så kan vi gøre det her. Local lava clone. Den behøver jo ikke være tilfældig, modsat vores random map. Vi ved jo allerede, alle lavaer er ens, okay? Så den har vi, godt. Inden vi så begynder at proppe den ind i f.eks. mapfolderen, så den er synlig og så videre, så skal vi gøre nogle andre ting med den. Vi skal blandt andet have gjort så, at når spillere rører den, så brænder de. Eller måske ikke de steder brænder, men i hvert fald mister noget liv. Så vi starter med at sige local lava debounce. En debounce, det er sådan set bare en måde, hvorpå vi kan lave delay fra hver gang, de ligesom tager noget damage. F.eks. der er sgu 1 sekund imellem eller noget andet. Så det er i hvert fald den, vi har, og det er igen en tom kasse, fordi der er ikke noget i lige nu. Dernæst så siger vi lava clone. .touched, altså når den bliver rørt, så connecter vi en function, og hit, det er sådan set, hvad for en del rører den her part her, eller rører den her lava her, er det foden, er det hånden, det er sådan set ligegyldigt. I vores tilfælde så siger vi local humanoid lige med hit.parent find first child of class humanoid. Alle spillere har en humanoid. Humanoiden, det er sådan set alt dataen, f.eks. hvor meget liv har spilleren, hvor hurtigt går spilleren. Det er sådan set objektet humanoid, der fortæller det. Hvis man laver en ny karakter, så er der altid et objekt, der hedder en humanoid. Vi kan lige prøve at spawne en. Der. Det er ikke fordi, det er en decideret spiller, der ligesom går rundt. Humanoiden, det er mere bare sådan hjernen bag, eller data bag. Så det er bare et humanoid objekt. Så hvis der er en humanoid, så ved vi, det er en spiller, eller i hvert fald en, der kan tage skade, ikke også? Så if not humanoid, then return end. Så hvis der ikke er en humanoid, jamen så går bare tilbage igen. Så der er ikke nogen grund til at gøre noget. Men hvis det er en humanoid, så skal vi først tjekke efter, jamen er humanoiden i vores debounce her? If humanoid, eller lava debounce, humanoid, then. Okay, jamen der er måske en. De har måske trådt på den før, eller de står måske stadigvæk i lavaen. Så siger vi sådan, at if tick. Tick, det er hvor mange sekunder, der er gået siden 1900 et eller andet. Det var en lang kugle. Lad os bare sige, at der er gået 1 million sekunder, ikke også? Så vi siger 1 million sekunder minus lava debounce humanoid. Og hvorfor? Det kommer vi til. Fordi vi siger 0,25. Then return end. Hvad det her, det sådan set betyder, det er, at hvis der er gået mindre end 0,25 sekunder, eller de kan tage skade 4 gange i sekundet, er faktisk det, jeg prøver at sige. De kan tage skade 4 gange i sekundet, de her humanoids her. Og måden, de kan det på, det er, at vi siger, jamen, første gang, så er de jo ikke en del af det her. Så er de jo ikke trådt på lavaen før. Så går vi sådan set bare ned, videre herned, og siger vi lige med tick. Lad os nu sige, første gang, så er det 1 million sekunder siden 1900 grønlandkål.
Jamen, så anden gang, så kører vi igennem her igen. Jamen, så er det jo faktisk en del af den her nu. Jamen, så siger vi 1 million og 2 sekunder måske. Jamen, det er 1 million og 2 sekunder minus 1 million. Jamen, det er jo over 0,25. Det er jo faktisk... Det er jo faktisk 2, tror jeg. Noget af den stil, ikke også? Og så kører den alligevel videre hernede igen. Når den så har gjort det, så skal de tage skade. Så vi siger humanoid, take damage, 10 skade per gang. Det vil sige, det er måske lige groft nok, 5 skade per gang. Det vil sige, hver sekund tager de 20 skade, det vil sige, de har 100 liv. Det vil sige, de tager 5 sekunder om at dø ved at stå i lavaen. Godt. Nu det ordner. Okay, Gudokunenner, inden vi går videre med lavaen, ikke også, så vil jeg bare lige sige en ting. Det er, den her info remote, den er vi stadig ikke lavet på klienten. Så det skal vi godt. Så local, oh boy, vi tager lige her fra scriptet af. Fordi vi skulle ligesom modtage signalet på klienten også, eller på spilleren. Nu har vi sendt det på serveren, nu skal vi modtage det på spilleren. Men måden man gør det her på, det er lidt anderledes. Get service, replicate storage. Fordi lige nu så er vi på spilleren. Og det vil sige, at det ikke nødvendigvis alting, der er loadet ind endnu. Derfor bruger vi sådan noget som get service, for at forsikre os om, at replicate storage er en ting, når spilleren ligesom kalder det her script her. Wait for Charles, så forsikrer vi os om, at info remoten den faktisk er spawnet ind. Ellers så kommer der fejl i vores kode. Så vi siger info remote on client event. Connect, function, info, message. Altså hvad for en info besked kommer der fra serveren af? Det var det der med... For eksempel, der er 10 sekunder bag runden, eller alt det der. Så dernæst, så ved vi jo, at vi lavede en infobox her. Så vi kan sige, local infobox, lige med script.parent, wait for child, infobox. Det scriptet er også en del af UI'en, screen UI'en. Så vi siger .parent, og så går ned og siger infobox. Infobox.text er lige med infomessage. Så... Den tekst, vi har i den infobox, vi har øverst på skærmen, kommer til at være nøjagtigt den besked, vi fik fra serveren af. Nu er det ordnet. Så er den del i hvert fald ordnet. Super. Så det næste, vi skal ordne, det var det der med lavaen. Vi kom fra, at vi fik rørt parten med lavaen. Jeg tænker, at det næste, vi skal gøre nu her, det er, at vi må hellere... Jo, vi skal have fået den ind på mappet, og så skal vi have fået den til... Og det har vi 10,5 minutter til. Vi skal have fået den til ligesom at rejse sig. Så det vil jeg godt gøre. For eksempel, så skal den teleportes ind på mappet, og skal den ligesom rejse sig gradvist. Der er matematik indover, men jeg har lavet sådan noget her før, så det burde være sådan lige til. Så det vi gør, det er, at vi siger, når runden den starter her. Så allerførst, så siger vi, if ikke er lige med. Så hvis vores lavaklon endnu ikke er hoppet ind her. Ej, vi kan faktisk sige, lige så godt gør det her. Lavaklon.parent er lige med workspace.map folder. Eftersom vi har defineret workspace.map folder flere gange faktisk, her og herop, og jeg tror også længere nede her, faktisk tre steder, så kunne vi have lavet en variabel for det. Og så, hvis vi måske skulle ændre navnet på map folderen på et tidspunkt, så skulle vi bare ændre variablen aller øverst eller den stil. Men jeg tænker, det er okay. Vi behøver så ikke at definere den. Men nu har vi lavaklonen til at være .parent, lige med workspace. Men inden da, så skal jeg lige se her. Vi teleporter spillerne. Noget jeg faktisk gerne vil gøre, det er, at jeg vil gerne sige, for i er lige med 5, 0, minus 1, du. Hvad vi gør her, det er sådan set, at vi kommer til at vente f.eks. 6 sekunder. Task, wait, 1. Før der, efter vi ligesom har teleportet spillerne, så venter vi 2 sekunder. Jeg tror faktisk, vi sætter den til... teleportet spillere venter 2 sekunder. Så sætter vi 6 sekunder af, til det ligesom kan gå rundt på mappet, inden lavaen kommer ind, og inden runden sådan ordentligt starter. Ikke også? Så det er måden at gøre det på. Så skal vi dog lige have sagt, der. Så runden starter om... Og så går vi fra 6 til 0, minus 1 hver gang, det vil sige fra 6 sekunder og så ned til 0. Og så skal vi lave parenteser her, sådan der. Så runden starter om i, og det vil sige 6, 5, 4, 3, 2, bum, så starter det, ikke også? Når det ser godt, når vi har kørt det igennem, så kører vi runden. Der har vi ligesom vinderne, der er ikke nogen til at starte med, så kloner vi lige så, at den kommer ind på mappet. Og så kører vi sådan det hele runden igennem. Men noget vi skal gøre nu, det er, at vi skal lade, så den her lavaklon, den ligesom stiger med tiden.
Hvor skal vi gøre det? Skal vi gøre det i starten? Lad os lige se. Runden er slut, så det vil sige her. Ja, vi gør det her. Og noget jeg endda har glemt, kan jeg se, når jeg lige kommer til at tænke på det. Det er lige nu, så har vi kun sat, så at den kommer ind på mapfolderen. Vi har faktisk ikke gjort det, at vi skal definere nogle ting. For eksempel, hvor vi genererer mappet herop, så skal vi også have defineret nogle andre ting. For eksempel local, og så siger vi map herover. Lava height. Lava height part er lige med. Bone map, wait for child. Lava height. Godt. Så det er den part, der definerer, hvor højt skal lavaen være. Og så har vi også map ground. Det er sådan det lava ground, altså hvor den starter. Så local lava height, eller lava ground part. Så ved vi, det er der, den skal starte. Og den kalder vi for clone map, clone wait for child og map ground. Godt, super. Lang tid tilbage. 6 minutter, man. 6,5 minutter. Jeg håber seriøst, det er, det fungerer, man. Oh boy, okay, så lava ground part, okay, det har vi. Så synes jeg, det vi skal have gjort, det er, at nu har vi defineret højden og grunden. Vi trækker lige med ned, så vi har variablerne. Godt. Så skal vi sådan set have gjort så, at lava clone dot pivot to pivot. Hvad det gør, det er, at vi sætter positionen af lavaen til at være positionen af ground parten. Og eftersom de er samme størrelse, så kommer de i nøjagtig samme position. Dernæst, så skal vi have start height. På lavaen. Oh boy, oh boy. Start height er lige med. Det må så være map. Åh, noget vi har glemt, det er, at vi har glemt at sætte en primary part. Så det vi gør, det er, at vi klikker på vores map. Går herover primary part. Sætter den på map ground. Og det samme gør vi herover på den anden. Hvad det sådan set gør, det er sådan set bare, at jamen, hvad skal vi tage højde fra? I tilfælde, så kunne vi faktisk også bare skrive dot primary part herop. Boom. Det vil være nøjagtigt det samme. I hvert fald nu, hvor vi har sat en. Det skal være lava ground part. Get pivot. Dot position. Altså positionen på vores ground part. Godt. Og end height skal vi også have. End. Og det var den her lava height, vi havde her øverst, hvor den henne. Ej, jeg havde slet dem hernede igen. Så det er slutningen. Så skal vi have forskellen på de her to. Og måden vi gør det på, det er, at vi siger local distance. Lige med vektor 3.new 0.0.0 minus vektor 3.new 0.0.0. Jeg har 4 minutter, gutter og gutter. Så det er også derfor, jeg ligesom lige skynder mig en lille smule her. Ja, men det jeg essentielt gør her, det er, at jeg siger, jamen vi tager y-aksen, altså op og ned, både med start og sluthøjden. Og så siger vi dot magnitude. Hvad det betyder, det er sådan set, at vi får distancen imellem. Og det er kun med op og ned. Og derfor så er det også 0 på frem og tilbage og højre og venstre på begge akser. Eller på start og sluthøjden. Dernæst, så har vi en ny højde. Og ny højde er lige med lavaklonens størrelse i x og z. Det er, som det skal være. Eller det nye størrelse, undskyld. Ny størrelse er så stor, som den skal være i x og z-aksen. Der ændrer vi ikke noget. Men derimod, højdemæssigt, der tager vi distancen divideret med hvor meget tid der er tilbage. Oh boy, der er ikke meget tid tilbage i hvert fald. Og så ganger med tid der er tilbage, og så minus hvor mange sekunder der er i runden. Med andre ord, kommer den til at være så højt, som den skal være, når vi når præcis 0 med timeren. Og den kommer til at starte så lavt, som den overhovedet kan være, når vi præcis rammer, ved ikke, 60, altså når timeren den starter. Godt. Det vi nu skal have gjort, det er, vi skal have ændret størrelsen, og der laver vi en tween service. Så det jeg har gjort her, det er, at jeg har lavet en tween. En tween, det er sådan set en måde, hvorpå vi kan flytte en part på med en smooth sådan transition. Altså, hvor det ikke hakker ligesom trappetrin, men mere sådan en glidende bevægelse. Også? Vi siger, at den bare, det er lavaklonen, det er lavaen, vi ligesom skal rykke med eller noget den stil. Det skal være et sekund, det skal være linear, det vil sige, at der er ikke nogen special fix. Det er bare sådan konstant samme tempo hele vejen. Ny størrelse, eller størrelse, det er lige med ny størrelse, den definerede vi herop. Og så positionen, det skal være det her, jeg ligesom har udregnet her. Det skal være starthøjden, både i x- og z-aksen. Det er positionen jo også. Jo, og så starthøjden igen. Men så plus halvdelen af den størrelse, vi har. Fordi det er nemlig sådan, at med en part, hvis du gør den større og mindre i Roblox med scripting, så i stedet for den gør sådan her, så gør den sådan her. Ja, og derfor så, lad os nu sige, at vi trækker den 10 op, så positionerer vi den også 5 højere. Så ligesom ligner, at den
gør, som vi gerne vil have det. Godt? Nu er det gjort. Og gutter og gutinder, jeg har officielt kun halvandet minut tilbage. Og jeg tror, jeg har det. Hvis jeg har lavet en fejl nu, så har jeg ikke kunne gøre det her på en time. Lad os prøve at se. Play. Push finger. Er der en fejl? Det ser ud som om der er en fejl. Det ser ikke ud. Vend op nok spillere. Generer map. Okay, super. Teleporterer spillere. Ah! Runden starter om 5, 4, 3, 2, 1. Det var en uheldig spawn, vi havde, man. Nej, argument 1. Missing or nil. Nej. Lavaklon. Lava ground part. Hvad har jeg gjort forkert? Nå, det er fordi, jeg har sagt pivot to begge steder. Det vil sige, at... Okay, get pivot. Sådan der, man. Okay. Nu tror jeg, vi har den. Og 18 sekunder tilbage, Gudogunner. Det er officielt. Jeg har nu brugt en time. Jeg har lige stoppet ude. Gudogunner, jeg har stoppet timeren nu. Vi havde 18 sekunder tilbage, eller noget den stil. Lad os se, om det virker. Generere map. Teleporterer spiller. Ja. Den teleporter os i hvert fald et tilfældigt sted hen. Gør den ikke? Jo, den har valgt en af de tre spawn points. Så lad os prøve at komme op af. Runden starter. Rundetid. Lava. Ja, man! Lavaen virker. Oh, ja. Yeah. Noget jeg lige vil teste, det er, tager man skade af lavaen. Det gør man. Vi kan se her over i højre side. Au. Det gør nalle det der, man. Så det er det måde, man gør det på. Selvfølgelig skal man have sat for eksempel, at der er kortere rundetid med maps, der er nemmere. Fordi når du er på toppen, så er der ingen grund til at vente, vel? For eksempel her. Nu står du på toppen og venter, man. Noget man lige kunne gøre, det er, at man skulle længere op. For eksempel, så skulle man længere op på træet og langt op på træet. Det har vi så ikke gjort. Men har jeg lavet matematikken rigtigt, så den rammer lige her under vores fuser, når rundetiden rammer 0? Det håber jeg. Den tager sig i hvert fald god tid om det, men noget jeg synes, vi skal prøve, det er, at vi tager en rundt nu her, hvor det er, at vi vinder, se om den printer det ordentligt. Og synes jeg bagefter, så skal vi prøve en rundt, hvor det er, vi dør, hvor vi brænder op i lavaen. Gør den det? Ja, man! Hurra! Disse vandt runden. Dårnskjold. Oh, ja. Yeah. Der er selvfølgelig kun mig inden, ikke også? Hvis der er andre, venter på ny rundt. Ja, tak, man. Det fungerer så meget, som det skal. Og vi bliver som sagt tilbrudt tilbage igen, når det er, vi er færdige med runden. Ja, vi bliver helt klart tilbordet til fælles sted hen. Og det her, det er endda også det andet map. Det med grøn græs, eller noget den stil. Så vi nåede officielt Gudokuninder at lave The Flores Lava på en time i Roblox. Jeg havde ikke Jeg er overrasket, okay? Lad os prøve at dø i lavaen. Nej! Noget jeg glemte at gøre, det er så man kan falde igennem lavaen. Det var ikke meningen, man skal kunne stå på den. Okay, det er én ting, jeg har misset. Så det laver jeg selvfølgelig om. Rundetid. En anden ting, jeg heller ikke har lavet, det er, når karaktererne dør, oh boy, så stopper runden. Det skal vi have fikset. Her er vi tilbage i studiet, som man nu siger. Så der er to ting, vi skal have fikset. Den ene, det var ikke lavehøjden, men lavetemplaten. Der skal man kunne gå igennem den. Så Kanglite, den skal fra. Dernæst, så skal vi have lavet, når spillere de dør, så sker der det, at... Så får de det her playing tag fra. Hvor var det hen? Det her. Det var jo det tag, vi satte på, når det er, at de ligesom var i gang med runden. Så måden man gør det på, det er, at vi siger, at vi siger play game.players. Altså når en ny spiller bliver tilføjet til spillet, så connecter vi en function, som hedder, jamen, det var helt fjert det der. Sådan der. Så connecter vi en function. Det er hver gang, der kommer en ny spiller ind i spillet. Og hvad for en spiller? Jo, det er spilleren, der lige joinet. Så den definerer her. Spiller, godt. Hver gang den spiller får en karakter tilføjet til sig, altså spawner på ny, er nok det, jeg skal sige. Så gør vi det her. Så lader vi ind endnu en function. Og der skriver vi character. Character.humanoid.died. Connect. Function. Altså, når den her humanoid dør, har 0 liv, personen dør, spilleren dør, så gør vi det, at vi siger, if de er, then return end. Så hvis de ikke er i gang med at spille, jeg skriver not her foran. Hvis de ikke er i gang med at spille, så returner vi bare. Så der er ikke grund til at gøre noget her. Men hvis de er i gang med at spille, så gør vi det, at vi siger set attribute playing to nil. Altså ikke eksisterende. Det vil sige, hvis de dør midt i en rund, så sætter vi, så de ikke spiller mere. Det burde virke. Officielt er vi gået over timeren, kunne du gå ind. Så jeg ved ikke, I må gerne skrive til mig nede i kommentarfeltet, hvis I synes, at vi fik færdiggjort spillet i dag.
om I synes, at vi fik lavet The Flawless Lava på en time. Det er jeres afgørelse, der gør det. Personligt så synes jeg, vi gjorde. Okay, runden starter om en. Okay, jeg vil ikke dø. Men det var faktisk meningen, vi skulle dø. Vi skal ned og dø. Ja, vi falder igennem lavaen. Vi kan være der cirka 5 sekunder. Jeg dør! Jeg dør! Ew, der var ingen, der vandt. Og så stopper runden. Nice, man. Vi kan også se lavaen. Den stopper, når runden er forbi. Der er ingen grund til, den kører videre. Venter på ny rund. Så starter den. Finder et nyt map osv. Ved hvad, gutter. Det her, det har været noget af en fornøjelse. Altså, det er lang tid siden, jeg har prøvet sådan noget af sidst. Sidst jeg gjorde det, det var over et år siden, hvor jeg prøvede at lave noget på en time. Men i dag har vi endnu en gang gjort det. Hvis du kan lide dagens episode, hvor det er, at vi lavede et Roblox-spil på netop en time, så smid videoen like, fortæl mig nede i kommentarfeltet, om du gerne vil se flere videoer ligesom den her, hvor jeg eventuelt gennemgår alle de ting, der sker on the fly på den time, vi har at gøre med det. Det kan eventuelt også være nogle andre spil i Roblox, vi skal prøve at lave. Hvis du har nogle idéer til, hvad vi skal prøve, skriv til mig nede i kommentarfeltet. Husk at abonnere på kanalen, og ses bare næste gang. Hej!